Hej, kunne du rigtig godt tænke dig at blive hurtig til DHL, de her små 5 km? Så har jeg nogle forskellige tips, der kan gøre, at du bliver en lille bitte smule hurtigere. Så hvis du går efter at løbe den på 20 minutter, så skal du høre godt efter her. Eller generelt skal du bare høre efter. Det er sådan det, at når man skal forbedre sine 5 km, så er det rigtig godt at træne nogle forskellige intervaller. Derfor er det godt at træne nogle 400 meter intervaller, hvor du får noget tempo, fart i benene, og nogle 1200 meter intervaller, hvor at det går en lille smule langsommere, men hvor du træner udholdenhedsbaseret træning. Og det skal du selvfølgelig gøre to forskellige dage. Den ene interval træner du den ene dag, det vil sige 400 meter, og den anden dag træner du de her typisk 1200 meter intervaller. Og spørgsmålet er så, hvor mange sæt skal du køre typisk? Og hvor lang tid pauserne skal være. Når du kører dine 400 meter intervaller, så skal du løbe dem mellem cirka 8-10 sæt samlet, og så har du en aktiv joggepause, som er cirka på 200 meter. Det kunne være et træningspas. Et andet træningspas kunne være, at man kigger på dine 1200 meter intervaller, hvor at du har mellem 4-6 1200 meter intervaller. Og der skal du have en aktiv gåpause, hvor du eventuelt går 2,5 minutter, og så løber du den igen. Og så kan man sige, hvad for et tempo-pace skal du typisk holde de 1200 meter intervaller. Der skal du faktisk gå efter det tempo, du gerne vil løbe dine 5 km på. Og hvis målet er at løbe 5 km på 20 minutter, så skal du selvfølgelig holde den tid, du gerne vil løbe på den distance. Og så skal du holde tempoet jævnt hele vejen, og det gør du også på alle intervallerne løbende. Så det er en ting i forhold til at træne noget tempotur. En anden ting, det er at få styr på teknikkerne faktisk. Træn løbeteknik løbende faktisk. Og det vil sige, at man laver alle mulige forskellige tekniske øvelser. Det kan være fodledsjok, høje knæløft, hælspark, eller gadedrenghop for den sags skyld. Og det træner du to gange om ugen også. Er cirka 30 minutter samlet. Så hvis du rigtig gerne vil forbedre den her, din typisk 5 km, så skal du gå efter både nogle korte intervaller, hvor du får godt med speed i benene, og nogle længere intervaller, hvor du træner noget udenlands og holdenhedsbaseret træning, og så kører du selvfølgelig også teknikkerne. Og når du kører det igennem, så kan jeg garantere dig for, at du bliver en rigtig god løber 5 km. Så prøv at målrette det efter træning med det, og så vil jeg ønske dig en rigtig god fornøjelse med træningen, og så må du have det fantastisk. Kom nu ud og træn. Vi ses ude. Ha' det godt. Hej.